Hej Grøn. Jeg lovede jer i dag at vise, hvordan I inviterer jeres blogmakker til jeres blog, ja, der har den privat. Men hvordan I inviterer jeres blogmakker til at lægge indlæg og til at læse jeres blog. I skal også invitere mig, og det skal jeg nok vise jer. Men først vil jeg lige vise jer, hvordan, hvis ikke I allerede har lavet den her blog som et bogmærke, som I kan se, jeg har gjort her. Så I altid bare kan skrive den her på søgefeltet. Så kommer den der, et mærkeligt skib. Hvis nu I ikke har gjort det, så viser jeg lige en genvej, jeg har lavet til. Der når vi går ind på Grøns helt egen blog, den vi kender. Der har jeg herovre i højre side, under sider, lavet et link til bloggen. Den hedder et mærkeligt skib, det er den vi har her. Den klikker I på. Bum. Så har vi bloggen her. Jeg har heroppe tilføjet en side, der hedder e-mail og blogadresser. Det er her, I skal ind og finde jeres sidemarkers e-mailadresse. Det starter I med at gøre ved at klikke derpå. Så finder I jeres blogmarker. Og jeres blogmarker, det er altså jeres sidemarker. Nu starter vi. Jeg skal inviteres til alles blog, så kan jeg vise, hvordan jeg lige inviterer mig selv. Det skal I også gøre. I skal også invitere mig. I markerer simpelthen bare hele min e-mailadresse. Så højre klikker I, eller trykker Ctrl+C. Det var forkert. I kopierer den. Det kan I også gøre, ja, lige præcis. Ved at markere den, tryk Ctrl+C eller højre klik, og så tryk kopier, eller I kan gå op i redigere, og så tryk kopier. Så går I ind på jeres på jeres egen blogs, ikke forside, men der hvor at I kan vælge layout og ændre indstilling osv. Det gør man ved at klikke på ikonet. Så skulle I komme ind på noget, der ser sådan her ud. Så er jeres blog her et eller andet sted. Der klikker I herover på pilen og går ned i indstillinger. Det var også lidt det, jeg viste i dag. Klikker på indstillinger. Yes. Så kan I se, det er det, jeg har siddet og gjort i dag. Jeg har inviteret jer alle sammen til at være bloglæsere ved at indtaste jeres e-mailadresser. Nu skal I ind og finde jeres blogmarker, jeres blogmarkers e-mailadresse, kopier den og tryk tilføj læser. Og så skal I indsætte. Det kan I gøre ved at højre klik, tryk indsæt eller Ctrl+V. Ved at indsætte e-mailadressen og trykke gem ændringer. Det samme gør I selvfølgelig med min e-mailadresse. I går ind, finder min e-mailadresse, kopierer den, går tilbage igen. Herind vil jeg tilføje læser. Og jeg se, den står den allerede. Nu prøver jeg så bare lige at invitere Jakob igen. Hvis I skal indsætte 2 på samme tid, så skal I huske at sætte et komma og enter. Og så indsætter I Jakob, eller jeres blogmarkers. Trykker I igennem ændringer. Så skulle både mig og jeres blogmarker få en invitation på e-mail, som man så skal acceptere. Det skal I have gjort til i morgen. Ja, det var sådan set det.